Det er fredag formiddag. Jeg er i Herning, og Ferie for alle messerne er netop blevet åbnet. Og heroppe er det også en ganske særlig dag for folkene bag Tirpitz. For i dag er der kommet endnu en fjer i hatten. Så det er meget stor ære og udsøgt fornøjelse at kunne give Tirpitz prisen som Havfruprisen 2018. Stort tillykke. Først og fremmest så vil jeg bare som formand sige kæmpe, kæmpe stort tillykke. Det er mega godt gået. Der er jo virkelig hård konkurrence, selvom vi er et lille land. Men grunden til, at vi har valgt Tirpitz, er jo simpelthen fordi, det er så enestående, det der er sket over i Blåvand. Havfruprisen går ifølge sin formålsparagraf til en, der har gjort noget særligt for danskernes ferieoplevelse i deres eget land. Altså at få Havfruprisen, det er helt vildt dejligt, fordi det er virkelig en anerkendelse af, at vi er her for turisternes skyld, vi er her for gæsternes skyld, og det er ikke for vores museumskolleger, vi vinder priser. Det er simpelthen fordi, at vi har lavet en fed attraktion. Jamen Tirpitz har fået den pris, fordi det er noget, der går imod trenden med, at store museer, store oplevelser, store kulturoplevelser, det er et storbyfænomen. Nu flytter vi noget storslået arkitektur, noget fantastisk udstillingsdesign, nogle store oplevelser og en kulturattraktion ud i kystturisme i Danmark. Og derfor er det stort, fordi det har man ikke haft en historie for herhjemme. Nu har vi både mulighed for at kombinere kulturoplevelser og landskab og natur sammen.